Vi måtte være med. Så svømmehallen der? Ja, svømmehallen der. Så var før jul, og Robert han var her også første gang efter jul. Okay. Der kunne mit hoved så bare ikke komme med. Det er også penge. Har det ikke overstået nytår endnu? Nej, det er ikke så meget det. Og holde der bare. Ja, det er udviklet sig. Og nogen der også kan være. Ja, kunne have været til Japan. I min fritid, så var jeg også til at jobbe. Ja. Det ved jeg også. Så den dag omkring tidligere om. Så er der faktisk kommet en lille afdeling. Det er jo socialt samvær, der er vigtigt. Ja, og så bare Karsten er vores formand. Nå, du ved nu. Jeg vil Karsten skulle klare. Det kunne jeg så regne. Ja. Det er ret meget. Så er vi nogenlunde placeret. Ja, det er fint. Men jeg er så kun formand for den her dag.